Jamen det er fint, han må godt lige komme tempo op. Jeg har ikke helt forstand på det, men det virker lidt tungt. Ja, men altså også, hun skal op i det tempo, hun rider i nu, vil jeg egentlig, uden at jeg overhovedet kender ham, hellere have hende op i, fordi hvis der er sådan lidt, så vil jeg godt have ham lidt mere tilbage på bagdøren. Sådan, der var hendes